Velkommen til. Kommer flyvende ind her. Undskylder forsinkelsen. Jeg har et eller andet teknisk karma lige på tiden, der driller. Hvis ikke det er den ene computer og forbindelse, så er det den anden. Men nu er vi her, og energien er i gang. Og jeg kan se, at der er en masse, der har allerede lagt deres lister frem. Hvis ikke du har været med før, så er det fordi, vi er i gang med at lave et arbejde nu. Vi starter et felt op. Det har været i gang et stykke tid. Og det felt, når det står helt stærkt og syngende, så begynder vi at sætte de mennesker ind og de steder ind, som vi godt kunne tænke os at hjælpe ved at bringe det ind i lyset, så det kan så mørke kan transformeres. Vi tilbyder det bare som en mulighed. Vi går ikke ind og bestemmer over det. Jeg skal lige sørge for at få sendt nogle links til nogen, der manglede. Så ja. Men lige så stille er vi i gang med at starte feltet op. Og det er fantastisk dejligt at mærke alle sammen, og også se, at jeg er så tålmodig at vente. Ja, selvom teknikken driller. Lige så stille forventer vi os. Og så skal du vælge nu, om du vil være med som vidne og modtager, om du vil være med som bidrager af overskudsenergi, hvor du lige den der link til de mennesker her, hvor det at vi går sammen, 2 mennesker får samme mængde energi som 3 mennesker får samme energi som 5 til 7 mennesker, og så stiger det hurtigt derefter. Og det gør, at sådan der. Og det gør, at det bare ved at sige ja til at være bidragende, så får vi rigtig, rigtig meget energi. Du kan også være med som deltager, aktiv deltager. Som aktiv deltager, så bliver du og dit energifelt sat i balance og sat i drift, sat på arbejde. Og når du bliver sat på arbejde, så bliver du sat på arbejde lige nøjagtigt på den måde, der passer allerbedst til dig. Det at blive sat i arbejde, det betyder, at vi selv får massage af vores energisystem. Vi bliver brugt. Det betyder i praksis, at hvis du skal lave noget energiarbejde lige herefter, så kan det godt være, at du kommer til at kunne mærke, at du er lidt brugt. Men ellers så er der ingen ulemper ved at deltage. Der er kun det her med at få massage, det her med at blive sat i drift. Tag et par stille dybe vejrtrækninger. Og jeg har masser af dejlige lister her. Og når jeg siger det, så er det fordi, at hvis du har en hel liste med steder og mennesker, som du gerne vil have med, så kan du skrive i chatten, at du gerne vil have din liste med. Jeg skal nok fortælle, hvordan man gør det. Sådan så hvis du bruger videoen på replay, for det kan man nemlig godt i nogle dage her efter fuldmånen, 4-5 dage virker det stadigvæk, i forhold til det at lave de her rensninger for negativ energi. Og selve den healing, som ligger ind under det hele, og som vi skal bruge i den sidste halvdel af fuldmånearbejdet til at lave et stykke energiarbejde for jorden, den healing, der ligger i det, virker lige så længe som videoen eksisterer. Jeg kan se, at vi online er over 100 mennesker nu. Det er fantastisk. Og lige så stille aktiverer vi nu feltet. Det betyder, at hvis du siger ja til at deltage aktivt, så kan du måske mærke nu, at der ligesom er noget, der påvirker dig. Og der kan komme sådan et spænd. Og nogle gange, så kan jeg personligt godt lide at vugge lidt. På den ene eller den anden måde. Det at vugge lidt, hvis du er aktiv deltagende, det gør nemlig, at du sådan følger energien. Og du nogle gange kommer til bedre at kunne mærke og følge med, at spændingerne de giver slip, hvis der skulle komme nogen. Og lige så stille, hvis du kan mærke, at der kommer et spænd ind i, det gør jeg tit. Jeg får sådan en spænding ind i gennem halsen, gennem brystet, så læner jeg mig ind i spændet for at finde den mest konstante indstilling, jeg kan have, og så ved jeg, så bidrager jeg maksimalt og får mest ud af det selv også. Lige om lidt, når vi slår energiarbejde i gang, så kan dit system godt finde på at trække sig sammen, og så kan det hjælpe at sige,
Der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Så det skyldes, at de energimængder, vi bruger, kan godt gøre dit system forskrækket og sige, jeg kan ikke bruge så meget energi, men energien er ikke din egen. Det er en meget lille energimængde, som vi bruger i forhold til de energimængder, der kommer forbi, og vi bruger kun det, vi har til overs. Det er da godt for os at blive sat i arbejde med, alt efter for en deltagelse, vi har. Så tag lige et par stille dybe vejrtrækninger, så slår vi i gang. Og samtidig begynder vi at sætte lister ind. Og skal du prøve det selv, så forestiller du dig de steder og de mennesker, som du gerne vil bidrage til, at de får støtte af lys. Og lys indeholder alt det bedste, alle de bedste muligheder, som vi kan række imod. Så forestiller du dig, at du står foran et kæmpe stort felt af lys, og så sætter du dem derind. Bestem selv, om det er en liste af bogstaver, om det er, du sådan kan se menneskernes steder, når du forestiller dig, at du sætter dem derind. Bare du laver den her bevægelse, du har bestemt dig for det. Det der er lidt specielt ved sådan et fuldmånemøde her, hvor vi bidrager med lys, det er, at det er dem, vi bidrager med lys til, at det niveau, som de modtager, det afhænger af, hvordan de har sagt ja til det. De bare har sagt ja ved at eksistere her, og være et menneske, så til vi alle sammen ja til at blive lys på, til at blive smilet, til at blive mødt af kærlighed. Så er det den måde, lyset møder dem på. Ligesom at blive smilet til, at blive favnet af kærlighed. Sådan, og så bestemmer de selv, og deres system, hvordan de vil tage imod det. Hvis det er nogen, der har sagt ja til at modtage støtten, så går det dybere. Så går det ind og bliver en decideret healing, som er med til at slippe negative energier og spændinger i hele systemet. Der er en, der har problemer med lyden. Sådan der. Feltet er simpelthen så stærkt. Der er så mange, der klinger aktivt ind. Og det betyder, at selvom der er nogle store lister her, så går arbejdet faktisk hurtigt. Hvis du kan mærke spændet inde i det, siger du. Så på de vejrtrækninger siger, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Bidrager du aktivt, så husker du på ligesom at holde knappen inde. Holde intentionen på, at det er det, du gør. Hvis du bidrager med overskudsenergien, så er det nemt. Så kører det næsten af sig selv. Stille. Det er nogle lidt dybe vejrtrækninger. Måske er sådan en strække, der er lidt fysisk at skifte stilling. Fordi det at blive brugt eller være deltagende som et felt her, det gør, at der kommer en masse afspændinger i dit energifelt, og de afspændinger, de kan forplante sig ud i det fysiske. Så sådan giver din krop lov til at skifte stilling, så kan den bedre tage imod muligheden for forløsning. Flere og flere lister bliver sat ind. Tag et par stille dybe vejrtrækninger. Og hvis du sådan ikke er vant til at være fokuseret, så kan du bruge kroppen som indgang. Lige så stille fokusere ind og mærke kroppen. Mærke der, hvor du har
kontakt til underlaget. Stille dybe vejrtrækninger. Så begynder du at kunne mærke dig selv lidt mere. Så du sådan forsøger at gøre det, du mærker, så stort som muligt endelig. Og vi er på arbejde nu. Det er så dejligt at være på arbejde sammen. Det er med at kunne mærke, at det bliver så stærkt, at vi er sammen der. Du kan mærke, at vi gør en hel masse gode ting. Det føles simpelthen så fantastisk. Husk, at der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Holde fokus. Brug kroppen som indgang. Stille dybe vejrtrækninger. Der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Hvis der sker det, når du siger det, at du kan mærke, at der er noget, der spænder af, så havde du brug for at høre det. Hvis ikke du kan mærke nogen forskel, så er du sandsynligvis med på, at det er sådan, det er, og dit system er ikke i gang med at trække sig sammen. Flere lister bliver sat ind. Og der er deling her. Jeg kan ikke lade med at smile og smile. Intens glæde at mærke. Og det mærkes meget powerful. Det er også delt. Tak. Jeg kan få det trukket ud, så jeg kan høre og se, hvad I skriver. Det vil ikke. Jeg endte med at komme på et lidt gammelt hakkebræt for at kunne komme online her. Den ville ikke helt, som jeg vil. Kan jeg lade være med at pille så meget ved den, så bliver den bare ked af det. Stille dybe vejrtrækninger. Lige så stille. Finde spændet ind i, hvis du er aktiv bidragende. Husk, der er uendeligt med energi til rådighed i universet. Hold fokus. Og er du modtagende og vidende, så er det det, du sidder i. Sidder og fornemmer, sidder og kender, sidder og oplever, hvordan du har det med at være med. På den her måde, du smiler eller kan mærke, at det er meningsfuldt for dig at være med. Det er vigtigt at få de her konkrete oplevelser. Det er vigtigt at have de her muligheder for at holde os til det, sådan i praksis. Giv os selv den mulighed. Det er vigtigt. Også når vi træder ind og laver noget, man kan kalde der er magisk og ganske særligt spirituelt. De steder, hvor lyset har gjort sit arbejde, der begynder der nu at træde healing ind. Og den healing, den lander også i den dybde, som de her steder og de her mennesker har sagt ja til det. Så hos nogle steder der bliver det en meget dyb healing. Hos andre steder der er det ligesom de ubalancer, der er blevet skabt af den negative energi, som ikke er blevet bedt om, og som ikke er en del af aftalerne på nogen som helst måder. Det transformeres. Man kan sige, jeg oplever stort set aldrig negativ energi er en del af opgaverne eller aftalerne. Jo, en del af opgaven kan det godt være, men ikke en del af aftalerne. Men der er sådan nogle forståelse af, at vi inkarnerer i risikoen. Stort set al slags negativ energi kan vi få lov til at støtte til forløsning. Gennem det at stå til rådighed på den her måde under fuldmånen. Stille dybe vejrtrækninger. Vi sætter de sidste lister ind.
Flere og flere steder træder lysende bevidstheder ind, skaber og giver healing. Det er dejligt at være i arbejde. Vi mærker, hvordan hele mit energifelt bliver masseret, hvordan energien bevæger sig, og så den nærmest bliver skiftet ud. Fordi at det at feltet er i arbejde, det gør, at energien stille bliver brugt, og nyt bliver dannet. Det er ligesom sådan en hele vejen igennem generel forfriskelse, som kommer i hele systemet. Og hvor er det fantastisk at mærke alle sammen, at vi er over 100 mennesker samlet her, som er samlet omkring det, at åbne for lyset og støtte det her arbejde, som er i gang. Først sætter vi alle dem, som vi ønsker støtte til. Alle de steder, vi ønsker støtte til, sætter vi ind. Der er nogle store lister, der stadigvæk lige mangler at komme med, at blive fuldendt. Flere og flere steder, hvor at healing træder ind. Det er smukt. Der kommer stadigvæk nogle lister til. Sætter dem ind. Og du kan også stadigvæk selv sætte ind. Det kommer i tanke om, der er nogle steder, der er nogle mennesker, jeg egentlig godt vil støtte på den her måde. Forestiller du dig, det er store felt lys, og du kærligt sætter dem derind. Og der er en ganske særlig fuldmåne i dag. En fuldmåne, som bærer os ind i sådan et skift, og man kan sige, at vi træder ind i foråret. Her med forårs jævndøgnet, tror jeg det hedder. Hvor energien også i forhold til vores bevidsthedsstøtte i forbindelse med store fællesfelter, skifter karakter. Og da foråret kommer forskellige steder rundt omkring på jorden, så er det også forskellige tider, de her skifte kommer, og der er nogle steder, hvor skiftet næsten ikke er der. Så det er en helt speciel energi, en helt speciel del af udviklingen, de bærer der. Ja. Vi har en masse plads til at transformere tyngden her, hvor vi er. Sæt ind. Måske kan du mærke, at du er i arbejde. Det er godt at drikke vand. Du kan stadigvæk godt sådan lige, hvis du kan mærke, at du kan bevæge dig, så kan du godt gå ind og hente noget vand. Ellers så bare drikke godt med vand, når du er færdig. Det her meget højfrekvente arbejde, det gør, at vi selv modtager en masse healing. Og så er vi for at drikke nok med vand, så trækker healing hele vejen ind i cellerne. Det er også, hvis du kan mærke, at du har brug for lidt energi, og fylde det op med noget, der er næringsrigt, vitaminrigt, er også godt op til og efter sådan et stykke arbejde. Stille dybe vejrtrækninger. De fleste steder begynder nu at være fuldendte nogle enkelt store steder eller lister, som stadigvæk er i gang. Hvis du mistede fokus lidt, så tager du det bare tilbage igen. Lige ind og mærker dig selv. Husker intentionen på at deltage på den måde, du valgte at deltage på. Finder dit fokus. Er du aktivt deltagende, så finder du måske det her spænd indeni, som jeg finder. Så mærker du bare sådan dig selv og dit fokus.
på det bidrag. Hvis du har sansning, så kan du måske ovenikøbet mærke feltet og følge med. Den fornemmelse af det foregår. Måske kan du da se det med de her visioner. Det er ikke så mange, der kan. Men mange kan godt sådan fornemme, at der sker noget i energien. Selvom du ikke fornemmer noget som helst. Akkurat lige så bidragende, lige så aktivt som dem, der fornemmer. Ikke sansningen, men valget, der betyder noget. Stille. Dybe vejrtrækninger. Ja. Så fuldhændes, det er et støtte med lyset. Til alle de her steder. Vi hjælper med transformation af mørke ind til balance. Så du kan fornemme det skifte, der kommer i felterne. Og selvom du ikke er vant til at mærke noget, så kan du måske mærke indeni, at du har haft sådan en spænding, og spændingen den løsner sig nu. Den letter lige stille. Måske mærker du også sådan lidt en ømhed. Fordi dit system bliver været i arbejde, og begynder at udvide sig. Så har bare stille dybe vejrtrækninger, slap af. Og så er vi klar. Lige så stille begynder feltet at starte op, vi begynder at åbne, sådan så hvis nu det skulle være sådan, at der ikke er nogen, der har sat noget ind på listen, som gør, at vi er rundt omkring på hele jorden, så begynder vi at åbne feltet nu, sådan så det ligesom favner hele jorden. Og det gør vi for at støtte jorden i den transformation, som jorden er i nu, støtte fællesfeltet. Det vi skal støtte, det er en fortsættelse af det arbejde, som vi lavede på Hawaii. Vi har lige været på Hawaii på krystalrejse og holder kurser i weekenden, hvor jeg ved, at arbejdet fortsætter. Det gør det altid. Vi lander altid fuldendt på kursen. Og vi er faktisk i gang med nu at forberede i dag eller i morgen. Der kommer opslag om krystalrejsen til Nordfinland, Nord-Norge. Men så det arbejde vi gør nu, det er et arbejde i fjorden, og det er et arbejde som et bidrag til de her rejser. Det vi skal arbejde på nu, det er det arbejde vi startede. Det var at rense ud i løngangene i menneskets bevidsthed, hvor den negative energi kan eksistere og undslippe vores konkrete erkendelse. Det betyder, at ondskaben i os i princippet kan snyde os og komme til at bruge vores højere bevidsthed, vores indsigter og vores gode vilje på en måde til at gøre negative gerninger. Måske ikke så negativt, så det er nemt at se, men alligevel indenunder. Og der startede vi et rensningsarbejde, et healingsarbejde, kan man sige, af bevidstheden på Hawaii, hvor vi var nede i nogle løngange, nogle dybe, snodede gange, og der var fyldt med mørke og negativitet, og som blev renset ud. Og hvor vi mødte en masse monstre, hed det, som er sådan nogle identiteter, negative identiteter, vi bærer, og de blev transformeret i lyset til vogteren. Og de her vogtere, det er i princippet også dele af os selv, men dele af os selv, som går efter samvittigheden, og som går efter det, at være så gode mennesker, som vi kan blive, og opdage det, når vi ikke er det. Vogterne handler om at opdage os selv, og opdage, når vi ikke er det, vi gerne vil være. Så vi ikke snyder os selv, uden at ville det. Det gør vi så nemt. Og det arbejde, det har ligesom et udtryk i os, og et udtryk i fællesfeltet. Og i fællesfeltet, der svarer det til den del af fællesfeltet, hvor man kan sige, at vi har et meget højt vibrerende del af fællesfeltet, vi alle sammen klinger ind i, der hvor vi er fælles alle sammen, hvor vi sådan hver især er fælles. Og så har vi nogle lavere felter, nogle lavere liggende felter, og de felter, der er vi fælles med dem, som vores ego synes, vi skal være fælles med. Og der er sådan forskellige grader af det. Og jo længere ned vi kommer i graderne, kan man sige, jo længere op i graderne vi kommer i forhold til det ego, der bestemmer, desto større sprækker bliver der.
imellem de her felter. Og det arbejde her, det handler om at rense de sprækker ud, kan man sige, så vi kan begynde at arbejde på en samling og en indstilling, sådan så det i de her felter ikke handler om at være imod hinanden, men at finde det vi er fælles om. Og det er det, vi i princippet arbejder med i krystalrejserne, samtidig med at vi arbejder på at støtte en opgradering af menneskehedens og jordens bevidsthed, så vi koder og lager og henter informationer igennem vores DNA i forhold til epigenetikken og det her med at have læret erfaringer. Og nu begynder vi også at hente erfaringer fra hinanden og fra andre steder. Og så for at det kan ske i de høje bevidsthedslag, det vil sige i fællesfeltet, der er der sådan en høj opkobling, men nede i os der er der en ret lav opkobling. Og for at få det til at passe, så har feltet hele tiden båret en gammel del, der ligesom passer til vores negative gamle opkobling i vores DNA, som vi er klinget ind i, og i mig, der hedder det åndelaget. Og det er vi i gang med at arbejde på, at det kan få et indtryk og et udtryk, som er positivt balanceret. Og det bidrag, vi skal lave nu, det er altså, hvor vi skal gå ind i de her sprækker i de lavere lag, og lægge lys ind. Og det lys, vi lægger ind, det er det lys, vi har brugt nu, og så får vi det til at stige i frekvens, indtil vi rammer den tone, som de højere bevidsthedslag bærer, så vi sådan åbner en sti, for at det kan komme ind, og der kan skabes en forbindelse. Lige så stille er feltet klar, og det er noget, der passer med tiden lige nu. Det er noget, som sker, og vores bidrag er det lille bidrag til det store bidrag, som er noget, der foregår i hele menneskeheden lige nu rundt omkring. På forskellige måder. Vidt forskellige måder. Der er brug for alle de forskellige måder at gøre det på. Nogle gør det spirituelt, som vi gør det her. Stiller sig til rådighed. Og giver mulighed for, at energien med bevidstheden kan blive leviteret og transformeret. Og andre gør det ved i praksis at blive inspireret og ændre verden på alle mulige forskellige måder. I sig selv med sine bidrag. Og alle bidragene er nødvendige. Et stort skifte, en stor vending, det at gå fra at være negativt bundet og negativt båret til at være positiv bundet og positivt båret, det er en meget stor transformation, vi står for. Stille og feltet fat. Nu vælger du igen, hvordan du vil bidrage. Mange har allerede valgt, kan jeg mærke. Om du vil være aktivt med. Hvis vi er aktivt med, så får vi den gave på grund af loven om lige udvekslinger. Lige så meget som vi giver, lige så meget får vi. Så vi får masser af healing og stabilisering og omsorg og støtte til at få balance ind i de her lag af vores bevidsthed. Det gør vi også ved at modtage, og vi gør det også ved at bidrage med overskudsenergi. Lige så stille tager du valget. Begynder feltet at strække sig. Stille dybe vejrtrækninger, holde fokus. Holde fokus. Husk, der er uendeligt med energi til rådighed i universet, hvis du kan mærke sådan en sammentrækning. Det er fordi dit system tror, at du bruger din egen energi, og det gør du slet ikke. Så nu forbinder vi os til det dybeste. Så kan du mærke det i dig selv, som sådan en omfændelig
tilstand, der dukker op, måske kan du se det. Så kan du fornemme alt muligt. Måske ved du bare, at du er det rigtige sted lige nu. Uden at mærke, uden at fornemme. Dit bidrag er afgørende stærkt og vigtigt. Og rigtigt. Ja. Ser du ting, fornemmer du ting, så må du gerne dele det i chatten. Så læser jeg udvalget op, som der lige er plads til. Sådan, så at dem, som ser, hjælper dem, som ikke ser. Jeg ser selv sådan i glemt og medium. Det er ikke altid gjort. Og oplever nogle gange, at min syn bliver støttet af andre syn til at kunne åbne sig i min version. Holde fokus, forbindelsen til de her dybe sprækker, de her dybe områder. Er det på plads? Holde fokus. Nu begynder vi at hæve vibrationen. Samtidig kan du måske mærke den dybe kontakt i dig selv, fordi vores kontakt til feltet afspejles i os selv. Med som vidne og bidrag til overskudsenergi, så mærker du også det som et healing. Den ligesom begynder at få godt fat. Måske i dybden. Det er lidt tennislyset i sprækkerne. Først er lyset svagt, ligesom disse. Holder fokus på processen. Lyset begynder lige så sidde at sprede sig i sprækkerne. Jeg kan se, det er sådan et kald. Sådan en, ligesom et lys, der skal sådan vise vejen, signallys eller nogle striber i sprækkerne, som lyset fra de høje, velfungerende lag kan trænge ned i. De høje, velfungerende lag er mere sjælelige, end de er personlige. Som mennesker er vi vores personlighed, som bærer sig i urgrundlag, og som løftes og udvikles og udvides af sjælens bidrag. De lag, der fungerer bedst i fællesfeltet, er dem, hvor at sjælen fylder mest. Men de mennesker, der er flest af, er dem, hvor sjælen fylder mindst. Og det betyder, at den støtte, som bliver givet, når mindst er dem, som har mest brug for det. Mennesker, som ikke har kontakt til sjælen, er i smerte. Føler sig afskåret alene og ustøttet.
Lyset spreder sig lige så stille. Sprækkerne. Sprækkerne bliver smallere og smallere, jo højere vi når op. Og viser, at afstanden bliver mindre, ligesom imellem de enkelte felter. Helt nede i bunden er de allermindste felter. Familiefelter og kontroversfelter imellem naboer. Og længere begynder lidt større felter, felter til fodboldklubber og felter til politiske sager og organisationer. Jo højere vi når op, desto flere mennesker deltager i virkeligheden. Jamen så kan man sige, at der er jo også nogle af de her, hvor man godt kunne sige, at det er negativt, det de står for. Ja, men der er sådan en lille kortslutning, som gør, at når de bliver store nok, så kan de begynde at vibrere højt, også selvom de egentlig har en negativ grundtone. Den transformation, vi er i gang med nu, vi skal ændre på det. Sådan så fællesfeltet i sig selv slipper den negative grundtone, også selvom mennesket skulle bære det ind. Det er faktisk den funktion i fællesfeltet, som har gjort, at det ikke har kunnet trække ned i de mindre felter. Og de mindre felter derfor skaber adskillelse. Og de højere felter bliver personlige og ikke støttende os ind i det sted, hvor vi er allermest brug for det. Vi er alle sammen adskilt fra sjælen i nogle bestemte tidspunkter, i nogle bestemte situationer og i nogle bestemte dele af os. Det er vores vilkår, sådan som det er nu. Hvis transformationen lykkes over årene, så kan det være, at det vilkår det skifter. Så selv hvis du kan genkende sig selv som støttet og ikke føler dig adskilt, ikke føler dig alene, så vil der altid være situationer, hvor du gør det. Det har vi alle. Så vi har alle sammen begge dele. Lige så stille er hele laget med de bredeste sprækker fyldt op af lyset. Vi holder støtten, vi holder intentionen, og lyset begynder at sprede sig ind i systemet. Nu bliver det sådan nu hvor det ligesom er hele laget med de bredeste sprækker fyldt op, så begynder det at glide i en mere jævn bevægelse ind i de smallere sprækker. Der er nogen, der har skrevet, uden at jeg kan se det. Et stille felt. Meget intenst, arbejdende, aktivt felt, kan jeg dog mærke. Det er massivt, som vi er på arbejde, som vi er bidragende fælles her. Det er rørende. Energien stiger. Måske kan du også mærke det i dig. Du bliver mere fyldt op af lys indenfra. Fra de steder, hvor du har været mest adskilt, og hele vejen op imod der, hvor du er mest forenet. Stille, holde dit fokus. Uanset hvorfor en rolle du har valgt at være med i her i fuldmånearbejdet. Der er en, der spørger, om det her, jeg kan skrive i chatten. Er det her, og det er det. Det kan være, det er svært at finde. Det er der, hvor man kan skrive spørgsmål. Så er det måske som questions. Du har fundet det rigtige sted. Måske er det også derfor, jeg er stille. Jeg kan ikke finde det sted, I kan skrive i det her system. Fokus. En glidende bevægelse. Ligner lidt en solopgang. Hvor det ligesom bliver mere og mere lys. Og hvor solen godt sådan
kan være sådan dæmpet til at starte med. Så lyset var også sådan dæmpet til at starte med. Nu bliver det mere og mere klart lyset. Ned i de bredere sprækker. Og begynder ligesom at stråle op igennem feltet. Jeg mærker sådan en følsomhed indeni, fordi det er det samme, der sker inde i os. Og en deling her. Aha, det var her. Virkelig et stille og stærkt felt, fuld af lys og stillhed. Intenst. Ja, det er bemærkelsesværdigt, den her stillhed, der er i det. Det er rigtigt, som lyset spreder sig, som vi er i kontakt med det. Det er virkelig ligesom der kan være helt stille. Lige der ved solopgang, hvis I prøver at være ude der. Og vinden lægger sig, og der bliver helt stille. Lyset er intenst nu. Noget mere intenst end lige ved solopgang. Nu er solen stået op. Jeg bliver rørt indeni og følsom. Og mærker inde i mig sådan et ønske om at få støtten til ikke at være korrumperet. Til ikke at komme til at snyde mig selv, og til ikke at gå galt i byen. Og i bedste mening gøre et eller andet, som så viser sig at være en dårlig idé i virkeligheden, eller slet ikke er båret af så god en intention, som jeg selv troede, når at jeg lige pludselig lyses op og op der, at indenunder lå der noget, der ikke var særlig kønt. Jeg ønsker mig virkelig den støtte. At det kunne høre op. Fornemmer, at lyset når meget langt ned i lag, der er komplekse og uforudsigelige. Ja, det er rigtigt. Det kan jeg godt mærke. Den her uforudsigelighed. I lagene med lyset holder det ligesom på plads. Det er ligesom om det er sådan fuldstændigt stille lys, som skaber den her forudsigelighed inde i de her komplekse, uforudsigelige lag. Præcis. Den er det. Og måske fornemmer du et helt andet syn og en helt anden måde, det viser sig på. Og det handler om, at det vi kigger ind her i her, det altid er i virkeligheden mere komplekst, end vi kan forestille os. Så det bliver altid en form for eventyr, et form for billede, som viser nogle mekanismer, som viser nogle forståelser, som er ufuldstændige og alt for simple i virkeligheden. Så måske får du nogle helt andre billeder, men prøv at se, om du i det, du fornemmer, ser, erkender, eller hvordan det nu er, hvis du har sådan en mulighed. Prøv at finde genklangen. Prøv at se, om du kan fornemme overensstemmelsen. Vi er vant til, når vi arbejder konkret, så leder vi efter forskellen, og det skal vi aldrig holde op med i vores konkrete virkelighed. Vi skal aldrig holde op med det i forhold til, når vi skal finde vores mening og vores ståsted og de valg, vi tager. Herinde, når vi åbner for visionerne, og vores instrument, vores bevidsthed er så betydende for, hvordan det kan skabes, så kan det være godt at lede efter overensstemmelser. Selvom du fornemmer noget helt andet, så kan det være, at der alligevel er dyb overensstemmelse med det jeg deler, og det de andre deler her. Så du sådan prøver at se lidt på det.
i et andet perspektiv. Nu begynder lyset at sprede sig til nogle lag, hvor det løber hurtigere. Det betyder, at det er som om, at lyset i de brede sprækker nu bliver, før det var det faktisk lidt gyldent. Nu bliver det ligesom videre. Det gyldne lys, det spreder sig op igennem systemet. Det er ligesom om, at det bringer et budskab til de højere lag, hvor der ingen sprækker er, om hvordan tilstanden er nede i de dybe sprækker, de store sprækker. Stille og totalt sikkert lys, der giver en sikkerhed til at have tillid til sit sjælelys. Det der delt. Ja. Smukt. Holde fokus. Hvis du har sagt ja til at bidrage, så kan du måske mærke, at det begynder at spænde lidt nu. Fordi nu begynder lyset at nå de smalle sprækker, de små sprækker. ser virkelig smukt ud. Det er nærmest som sådan en hel antænding, hvor jordens felt ligesom bliver en sol. Lidt speciel sol. Jeg fornemmer også en spejling imellem lagene, og at lyset bliver selvforstærkende nu. Ja, det er det gør. Det bliver videre og videre. Det gyldne lys løber ud og ud og ud. Og nu lander det derude, hvor der ingen spræk er. Prøv at mærke lige så stille. Holde fokus. Er du modtagende? Bare vær i nydelsen, er du bidragende, så holder vi lige koncentrationen nu. Nu kom budskabet. Ramme det i det område, hvor det er fuldstændig fungerende. Som ingen er sådan rigtig når til andet end glemt. Og som kan bæres ind, hvis der er nok med til det. Fordi at det så kan blive nok af det gode i fællesskab, ligesom når vi går sammen her og skaber så meget lys, at det kan bruges til den her slags arbejde. Det sker også i fællesfeltet af sig selv. Når mennesker går sammen om et eller andet, så harmonien og de positive intentioner, som ligger, uanset hvad der ligger indenunder, så skaber de her fælder. Heroppe, der er det altså helt op i de her vibrationer, og det, jeg ved ikke engang sikker på, at det kun er høje vibrationer, men det er bare det, der, hvor der er så meget harmoni, at der ingen adskillelse bliver. Det er som om, at de muligheder er vi nu klar til at tage ind i hele vores perspektiv. Bevægelsen er i gang, kommer til at ske her over de næste år, og vi bidrager ved de her fuldmånemøder til det arbejde, så det bliver støttet
med det, vi har støtte med, og modtager samtidig støtten til os selv, så vi får lov til at gå ud i vores hverdag og opleve, hvad transformation betyder i virkeligheden, fordi vi får et lille skub, bliver skudt et lille stykke ind i fremtidstilstanden på en måde, og det at få sådan et lille skub, det giver os muligheden for at kunne erkende forskellen. Holde fokus. Nu begynder det at løbe tilbage. Holde fokus. Måske kan du mærke transformationen i dig selv, imens det sker. Måske sidder du i visionen. Måske mærker du, at du er her, er det rigtige sted, og bidrager med det, du kommer med. Hvad mener du med, at det begynder at løbe tilbage? Hvad betyder det? Jeg oplever, at det her lys, det her gyldne lys, som fortæller, hvad tilstanden er i sprækkerne, hele vejen løber tilbage til der, hvor der ingen sprækker er længere, der hvor der er harmoni. Og i det øjeblik, det begynder at løbe tilbage, der oplever jeg, at der bliver dannet sådan en slags forudsigelse eller åbning til en støtte for muligheden, ligesom der bliver lavet spor, som skaber det skal til, for at sprækkerne de kan lukke sig nede i de sprækkede lag. Undskyld, jeg ikke fik det sagt. Jeg forsvandt helt ind i forståelserne, fordi det var svært at fange. Så det var godt, du spurgte. Og inde i mig selv, der kan jeg simpelthen mærke, at jeg skifter tilstand. Jeg kan mærke, at der er nogle spændinger og nogle ting, som jeg plejer at holde på plads i mig selv, for at opføre mig ordentligt. Der skifter, så det bliver nemmere. Også ting, jeg ikke vidste, jeg ikke tænkte over, at jeg holdt på plads, i forhold til at være ordentlig og ligeværdig og kærlig og omsorgsfuld. Og sådan nogle ting, jeg sådan er gået og holdt mig selv i nakken med. Og der er i hvert fald noget af det, som jeg kan fornemme, der forsvinder nu. Som helt konkret, mens vi sidder her. Så her, lyset der løber tilbage, begynder at nå til de bredeste sprækker. Det betyder, at vi snart er færdige med vores bidrag. Måske føler du dig lidt brugt, lidt øm og lidt i drift. Sådan, eller har været i drift. Stræk dig lidt. Husk at få godt med noget at drikke bagefter. Så nu siger jeg lige stille, fordi nu kommer jeg.
kan mærke som om, at nogle af de fine lag, de har lukket sig nu. At som det trækker tilbage i lyset, begyndte at lave sporene, så lukkede de sig nærmest spontant. En masse af de steder, hvor der var parathed til det. Nede i de dybe sprækker. Der er sådan store dybe sprækker rundt omkring i feltet. Men i de inderste dybe sprækker, der er stadigvæk åbent. Det arbejder vi altså på her. De næste dage. Forskellige steder rundt omkring. Jeg arbejder på det på kurset her i weekenden i Aarhus. Andre mennesker arbejder rundt omkring i samlingerne på at gøre det. Give deres bidrag. Og en deling her, det er som om, at det i kroppen bliver repareret på celleplan. At det arbejde, der bliver gjort på det store plan, bliver arbejdet på i det kropslige plan. Jeg vil gerne sige tak for meditation og muligheden for at gøre det her arbejde. Jeg mærker det også helt tydeligt i kroppen. Jeg siger også tak. Tak til jer alle sammen for at møde op på den her måde. Det er så stort og fantastisk og magisk og rørende og levendegørende og med til at give sådan en berettigelse til det at gå rundt og være alt det vi er her, og vi er sådan lidt mærkelige, spirituelle og tror på noget. Det her med at stå sammen på den her måde og komme i drift, det synes jeg, det er helt fantastisk. Jeg har en tradition for også at dele det jeg laver her den næste tid. Der er nogen, der har spurgt om det mange gange. Nogle synes, det er lidt småirriterende, men I kan bare sige tak for i aften nu. Men ellers så havde vi altså kursus i Aarhus her i weekenden. Krystalrejsen til Hawaii. Alle de informationer, alle de åbninger og kendelser, som vi fik på rejsen, og dem, som vi deler ud af. Simpelthen ikke få det til at virke. Okay. Så kan man sige, hvis man er spirituel, det er jo nok ikke meningen, men så meget vil jeg ikke bestemme sig over. Sådan der. Så har jeg den 29. Der har jeg bevidsthedsnøglen, healing af følsomme børn, dagskursus fra 9 til 4 online. Så er jeg samarbejder med Camilla Nyman på hendes uddannelse. Så har vi frivillig healing, gratis healinger af børn i knibe og opvågningsproblemer den 5. april. Vi er afstartet lige nu på grunduddannelsen Vejen Hjem i den form, hvor det er introduktionsforløb til kernhealeruddannelsen. Det er også introduktionsforløb i virkeligheden til at træde ind og komme i gang med arbejdet som moderne shaman. Er du mere til noget konkret aktion, så holder jeg 13. og 14. april kursus i Ny Tids Talismaner i København. Og holder håndtering af alt slags væsen i Aarhus den 27. og 28. april. Jeg mener, det er i Aarhus. Og kursus i Holde Felter i Aarhus den 4. og 5. april. Nu bliver jeg faktisk i tvivl om den 27. og 28. april, om ikke det er i København. Men den 4. og 5. maj er det i hvert fald i Aarhus, vi har holdt felterkurser. Og så har vi krystalrejsen til Finland, hvor der bliver 10 pladser, som vi sætter til salg nok fra i morgen af. Og det er fra den 14. april. Jeg skal lige holde op. 14. maj. Så jeg overhovedet kan få adgang til at styre den her. Fra den 14. til den 19. maj, hvor vi tager til Nordfinland og Nord-Norge arbejder videre på krystalarbejder. Hvor vi skal op og arbejde med låsningerne, med frisættelse af låsningerne, som binder os ind i hukommelsestabet. Og i juni er det i København. Tak.
Nej. I juni er det i København. Så i juni, håndterings- af altangsvæsen, så den første gang her jeg sagde det, der var det i Aarhus, og den 8. og 9. juni er det i København. Vi har håndtering af altangsvæsen. Og 10 pladser har vi til rejsen til Finland. Prisen kommer til at ligge under 6.000, så skal man selv betale for, jeg mener det er 5.850, og det er for alt muligt. I kan se det i beskrivelsen. Så skal man selv betale for flybillet, og så hotelopholdet eller overnatning. Der kommer masser af nyt, også omkring retreats her til sommer og til efteråret. Rejsen til Sufi-mesteren tager vi afsted til igen i efteråret. Og det kommer også op her snart, hvornår vi skal afsted til det, og beskrivelserne af det. Tak for i aften. Tak for fællesskabet. Tak for kærligheden. Jeg er dybt rørt. Jeg tror ikke, jeg har andre måder at sige det på. Så min taknemmelighed i overflod til jer. Vi ses.